ens hjerte elsker Allah. Det kan godt være, at du trækker vejret. Det kan godt være, at dit fysiske hjerte faktisk slår, men man er stadigvæk død. Allah har skabt i os al-fitra. Allah har skabt i os, at vi er tiltrukket af at kende vores skaber. I alle de ting, vi ser omkring os, er der tegn, der viser på, at vi er blevet skabt. Hjertet vil gerne derover, men når handlingerne, når armen og benene gør noget andet, træffer nogle valg, så kommer der en konflikt mellem hjertet og ens lægemsdele. Processen med at ændre os selv og gøre vores hjerter bedre og løfte os til et højere niveau, det er en proces, som er vedvarende. Wallahi, wallahi, den der laver ria, han arbejder gratis. Og det er et problem. Fordi, hvad hjælper al den Koran, man læser? Eller læser om islam? Hvad hjælper alle de ting, hvis man gør dem gratis, hvis man gør dem for andres skyld? Vi er mennesker, der har behov for at blive påmindet. وَذَكِّرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Og påmind hinanden til at sandelig påmindes i gavne de troende. Man kan ikke bede Allah om at støtte en, om at hjælpe en, om at gøre en bedre, samtidig lave haram dag og nat, dag og nat. Men alligevel Allah, han vil sin varme hjerte, han hjælper folk. أهتدي للطريق أهتدي للطريق.